Yes, god eftermiddag. Så er den 20 over 2. Jeg har lige siddet nok 2 timer. Mit kamera det løb tør for strøm, er det så det der? Det er så det, der er ladet op. Det er så ladet op igen. Ja, klokken... Ja, nu er det 3:30, 4:30, klokken 4. Klokken 4 er det ladet op igen. Der er også masser af strøm på det andet der. Nej, jeg har lige siddet 2 timer der, og lige ordet den bunk, men der er en hel kasse her frimærker. Jeg vil gerne fortsætte med dem, og så er der jo alle de andre, der er jo mange frimærker, 10.000 og sådan noget. 25.000 frimærker og sådan noget. Så vil lige prøve at prøve at dele dem op i nogle lande og sådan noget, så jeg kan bruge dem på video. Til at sidde og lave indhold til min YouTube-kanal. Men ikke nu, nu skal vi have noget, eller spise nogle leverpostejmad. Der er også noget pomfritter og bearnaisesauce, som det kan vi også lave i morgen. Jeg tror faktisk, det der bearnaisesauce kan holde sig på dagen, når det er åben. Ja, det kan holde sig 21 dage, når det er åben, så behøver vi sikkert lige at spise det i dag. Lad os spise 2 leverpostejmad med rødbeder og risteløg. Prøv at købe sådan en, den er lidt, der er lidt mindre i, og den er en lille smule billigere. Altså 75 er billigere, og så er der 50 gram i mindre i. Jeg tror, det er nemmere at hælde på maden, når det er sådan en. Så har jeg købt sådan 2 kæmpe der. 2 kæmpe pikanteost, det er godt til toast og sådan noget. Der er min elastik. Så der er så en masse videoer, jeg skal uploade det der frimærke. Jeg vil lige begynde at gøre det. Og så tage en pause op. Og hold op til Netflix, Star Trek. De har sad mange timer på, så også 2 timer på min sengkant i går. Og 2-3 timer på den stol. Jeg har siddet 2 timer nu, så min ryg kan ikke lide det. Jeg er stadig næsten 100 kilo. Min vægt er på vej op, jo. Så skal jeg stoppe, når jeg vejer mig på nu, så stopper det der, min vægt stiger hele tiden, jo. Altså, når jeg er næsten 100 kilo igen, jo. Og så min vægt stiger, så der er helt noget helt galt med det mad, jeg spiser. Så vi skal tilbage til at gøre det med 2 skiver rugbrød om eftermiddagen, og så 2 skiver toast og en bolle. Om formiddagen, og så tomater, gurk, og så noget varmt mad hver tredje dag. Så må vi tilbage til det fra marts måned, så må jeg så bruge resten af året på at forsøge at tabe det, jeg har taget på 2 måneder her. Altså hvis jeg også tager 2 kilo på, når jeg vejer mig her på fredag, så har jeg så taget 4 kilo på, så taber mig 400 gram de næste 10 måneder, så har jeg 10 måneder og tabt alt det. Så har jeg slet ikke tabt mig noget i år, ja. Så har jeg tabt mig 4 kilo til jul. Så er 2 kilo på, så men det er sådan, det er resten af mit liv, jeg skal gå og kæmpe med det her. Så jeg gider ikke gå og lave vand og brød nu, men det kommer jeg nok til at gøre. Jeg gider ikke nogen af mit liv er sådan her. Gå og spise brød og vand og tomater og gurker. Min liv er lidt trist i forvejen, så... Ristet løg smager super godt. Dem i posen er lidt billigere. Det køber jeg bare næste gang. Så hælder jeg det op i den der. Og hvad står jeg og laver? Nu skal jeg have rødt bedre på. Jeg køber bare en ristet løg i sin pose og hælder det op i den der.
Så jeg vil egentlig sætte bare gerne mere eller mindre i seng igen. Bare i seng og sætte Star Trek, det kan jeg også gøre snart. Og så lige søge mig også en kampvogn. Se 72 kampvogn, det kan jeg jo så lægge. Der er masser af strøm på mit andet JVC-kamera, så kan jeg lægge og læse det der. Jeg skal få en masse skruer bedre på. Der er så mange sninger hos Anna. Så vi skal ikke spare på det. Yes, lad os sætte mig ind og spise, så jeg lige kommer frem til at sidde ind og spise, så jeg står op og spiser. Jeg skulle så putte på en tallerken, men den er så halv tre nu. Vi slukker lyset. Trænger til et bad på bæring igen. Det er kun mandag, det kan vi så gøre i morgen. Eller senere i dag eller så. Den amerikanske præsident har været på uanmeldt besøg i Ukraine, så står russerne vist godt det. Så. Så, men jeg uploader lige det her video, kan jeg bare min frokost.